Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Klokken den er 7, og jeg er lige ankommet til lufthavnen. Super voldsomt. Jeg er træt af helvede til, men jeg skal ud og flyve med SAS i dag. Vi skal til Schweiz. Nej, gud, jeg trykkede på den forkerte. Nu skal vi se. SAS Star Alliance. Jeg skal lige skrive sådan min booking-reference. Og have et boarding-kort, fordi jeg skal mødes med dem, som står for det, sådan inde i lufthavnen. Så først så skal jeg lige tjekke ind her. Planen er lidt, eller det tror jeg det er, at jeg skal sidde i cockpittet sådan begge veje, og vi er hjemme igen allerede klokken 1. Det er for sygt. Altså, jeg skal lige til Schweiz, og så er jeg hjemme igen klokken 1. Det er jo mærkeligt, men det bliver sjovt, tror jeg. Nu er jeg kommet ind i crewbasen, hedder det. Jeg må godt flyve. Og jeg har mødtes med Claus, som jeg skal flyve med. Kan du sige hej til YouTube? Hej YouTube. Det bliver spændende det her, jeg glæder mig helt vildt. Fordi at jeg skal sidde sådan imellem de to store mænd hele vejen. For det bliver konge. Det bliver fedt. Jeg glæder mig, jeg er meget meget spændt på det. Klokken den er sådan 7:30 eller sådan, og jeg føler at jeg har været oppe i fem dage. Det har jeg ikke. Men det føler jeg, fordi at jeg står aldrig så tidligt op. Det skal nok blive sjovt. Nu er vi på vej ned, fordi vi skal kigge på flyveren. Normalt må man jo ikke gå under vingen og sådan noget. Ej, den er stor, når man står her. Vi skal rundt og se, om alt det er, som det skal være med hjulene og sådan noget. De er ikke særlig store, dem der, i forhold til hvad jeg troede. Okay venner, prøv lige at se her. Se hvor lille jeg er. Det er motoren. Er det motoren det her? Det er motoren. Det er motoren. Jeg er kommet ind i cockpittet, og jeg sidder her med den her ekstremt sikre sikkerhedssele. Med sådan 5 stropper. Og det er lille drøm. Det er virkelig spændende. Prøv at se her. Det her det er mit udsyn. Overvej lige hvor mange lys og knapper der er her. Som at man skal holde styr på. Det er jo helt vildt. Så sidder jeg her, så kan jeg have den bedste udsigt overhovedet. Det er fedt. Men det er super spændende. Nu ved jeg mig bare til at se, hvordan man letter. Det tror jeg bliver spændende. Hvad de siger. Jeg snakker med hinanden sådan her. Det ser du lige. Det er jo Amager, vi er på, så vi kører ud over Rødby. Ja. Så kører vi nærmest lige ved over Stavns og Rødby. Nu skal vi til at lette. Ja, jeg får lettet. Du er her. Ja. Jeg har lige fået lov til at lette, for jeg ved. Nu skal vi herude af. Det bliver spændende. Vi sådan set bare hygger, drikker kaffe og får chokolade.
Sådan havde jeg aldrig troet, det var at være pilot. Jeg troede altid, man var sådan, så havde det fedt. Så på iPad'en og hygger. Så sidder vi sådan set bare og chiller lidt og holder øje med, om flyveren den flyver, som den skal. Og de sådan, der er kaptajn og styrmand, og man skiftes til en tur hver vej. Er det sådan altid? Ja. Ja. Vi deler. Tager man en tur hver. Det er meget smart. Men det er meget mere hyggeligt, end jeg troede. Man har super pænt heroppe, synes jeg. Man har udsigt ud over det hele. Nu er vi på vej ned igen. Af hvad jeg forstår, så er der sådan noget lidt, som almindelige mennesker vil kalde tåge, ret tæt på landingsbanen. Så der er et eller andet, der er anderledes der. Hvad ved jeg ikke. Og så er der et eller andet med, at vi skal flyve en lille bitte omvej, fordi der er kø foran os, tror jeg. Og det er lidt træls, fordi vi er lidt forsinket i forvejen. Det var sådan set opdateringen. Jeg tænkte, at vi skal lade blå der. Ja. I den hastighed, vi skal lade flyve nu. Okay. Det er 150 km, det er 270 km i timen. 270 km i timen. Så de sidder og styrer alt, altså de skal bare flyve os. Det kan I se her. Så bliver der bare hvidt. Det ser vildt ud. Mener de så, at der er hvidt meget langt ned nu, eller hvad? De snakker sammen her. Jamen, hvis man siger noget ikke i deres ører, der sidder i sådan nogle tårne rundt omkring, tror jeg. Som siger, hey, der er toget 100 indtil 100 meter over landingsbanen, så måske kan vi ikke se landingsbanen indtil sådan 100 meter over. Det er tæt på. Det er ubehageligt. Lige nu der er vi midt i en sky. Det ser vildt ud. Det er bare, kan man ikke rigtig se noget. Man har ikke rigtig sådan herover, hvor man er og sådan noget. Det er sygt. Det er nøjeren. Men ja, de har styr på, hvad de laver. Jeg sidder bare her og hygger. 100 above. Jeg kan ikke se en skid, nej. Nå, det kan jeg se nu. Wow, vi er tæt på. Minimum. Prøv at se, venner. Vi kan først se banen nu. Det er vildt. Så er der nogle bestemte ting, man skal have styr på og sætte sådan en tjek ved. Der er faktisk rigtig mange ting. Så sidder de og siger alle mulige spændende ord, som man ikke forstår. Og så tjekker de det, fordi de forstår det. Og så når det hele er accepteret, så er man klar til, eller accepteret. Når det hele det har et flueben, så er man klar til at flyve. Og vidste de godt, at når nu holder vi her, vi skal til at bakke ud, sådan at vi kan let. Flyveren, sådan, vi piloterne, de bakker ikke selv. Der er sådan en bil, der bakker flyveren. Det troede jeg selv, man gjorde, ligesom at man går i bakgear sådan på en bil. Men det gør man ikke. Der er sådan en, der skubber altså ude på plads, sådan at man kan køre lige ud. Så det vidste jeg ikke. Der er super mange ting, man lærer. Det er meget, meget, meget spændende og meget nice. Super nice at sidde her. Men nu skal vi hjem igen, og det tager cirka en time og 40 minutter. Tiden går hurtigt, når man sidder her, fordi man har det mega sjovt. We'll be right back.
det er nok så fedt at være pilot, men det er lidt det samme mad, ikke? Men det er fordi, jeg har svært ved at tyde, hvad det er, tit. Ja, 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 det, så, det er jeg også, siger det ikke, hvad det er. Det, jeg tror det, nok, det er noget... Kylling? Er det kylling? Kylling eller... Hvad er det, der ligger der? Sådan derovre. Det er noget bønne. Nej, den der. Ja, det er noget bønne. Det er noget bønne. Okay. Det kan godt være godt. Ja. Og det er noget fisk, blev vi enige om. Fisk, jeg ved ikke, hvad det er. Nej, vi er ikke helt sikre på, hvad det er. Men jeg fik... jeg nakkede lige en salat. Fordi at jeg fik sådan noget... Kalkun, tror jeg. Det er jeg ikke så god til. Vi skal til at lande. De er ved at gennemgå det her igen, fordi vi skal lande. Så er alt okay. Vi lander nok om... Hvor lang tid går der? Vi lander om 5,5 minutter. Vi lander om 5,5 minutter på alt. Lige nu er vi lige over skyerne. Kan I se det? Skyer, det er en sjov ting, synes jeg. Det er faktisk en grin. Jamen, det er en mærkelig ting, ikke? Eller sådan... Vand. Ja, ja. Men man har jo super meget lyst til at hoppe derud. Det skal man ikke. Dårlig idé. Indtil nu har det været flyveren, der lidt har styret sig selv, fordi der har været autopilot på. Nu er det Claus, der styrer flyveren. Det er lige hvad. One time. Styr med et joystick herovre. Det er altså simpelt, det er jo lige så simpelt, altså det ligner jo noget til en PlayStation, så det synes jeg er lidt nøjere. Men det er ret vildt, at det er sådan, kan det samme. Vi lander sådan lige ind over vandet her, det ved jeg ikke, om I kan se. Så landingsbanen her, lige der, sådan ind over, man føler nok, hvor det er tæt på vandet. Minimum. Retard. Hvad var det, den sagde der? Jeg synes, den sagde recharge. Til sidst. Det var næsten, at jeg siger noget igen. Nej, skal man lige koncentrere sig om, hvad jeg siger. Lige nu, der står jeg på rulletrappen ved metroen, og min telefon ringer. Jeg tror, det er Robert. Fordi jeg skal møde på Robert nemlig. Hej! Bussen! Kongens Nytorv. Det var jo en opbrudtsudskat. Ja. Nå, okay, men kan man godt tage bussen herover? Det er bare fordi, jeg troede kun, den gik til... Nå, fedt. Jamen, jeg er på Kongens Nytorv. Eller jeg er på Nørreport nu. Hvor står bussen hen? Sæt, hej hej. Nå, Robert han kommer altså lige om lidt. Og jeg er kommet ud på lufthavnen, og det var den fedeste oplevelse ever. Det var virkelig, virkelig fedt at få lov til at sidde der og lege pilot. Og få alt muligt at vide om flyveren, som man normalt ikke vil vide eller sådan. Så det havde jeg sygt optur over. Skal jeg lige se, hvor jeg skal hen? Jeg har taget metroen. Og det er jo ikke så godt, at jeg har selv gjort det, hallo. Jeg er sygt stolt af mig selv, fordi det gør jeg jo ikke så meget i. Der er rødt. Men folk går alligevel. Vi skal mødes med Robert, og vi skal bare lige hygge lidt. Jeg har ikke set ham i 100 år. Så glæder jeg mig for sygt til at se ham. Så går jeg også over, hvis folk går. Så det bliver sygt nice. Fordi at det gør det bare. Jeg savner ham helt vildt. Jeg savner ham altid, så. Men han skulle gerne være med en bus lige om lidt. Eller sådan her lige om lidt, fordi han er med bussen. Se, hvem jeg er sammen med. Hej vloggen. Hej vloggen, det er Robert, og vi hygger. Vi har lige bestilt te. Hvad skal du egentlig have? Jeg skal ikke have noget. Skal du ikke have noget? Nej. Hvorfor ikke? Jeg havde ikke lige lyst. Ellers er du bare broke? Ej,
Nej, jeg vil godt kunne købe noget, hvis jeg ville, men jeg vil men du prioriterer lige... Nej, du er så lederen. Men i hvert fald, så hygger vi. Og det er sådan set opdateringen. Hygger super meget. Så er det blevet lidt senere, og Robert og jeg er på vej ned til metroen. Vil du mærke til min grammatik var en point? Fordi det blev jeg lige glad for selv. Jeg sagde Robert og jeg. Åh, du er god, mand. Ja, det synes jeg også. Dygtig tak skal du have. Lad være med at kalde mig det. Baby. Det er irriterende, at du siger det. Men jeg skal hjem til laksen og spise, og jeg fryser. Hvorfor vil I ikke vide, hvad jeg skal? Hvad vil du? Jeg skal også noget. Jeg skal også lave ting. Jeg skal følge med på min hvad, vlog. Hvad skal du lave? Hvad skal du lave egentlig? Det kan jeg ikke sige på din vlog. Det siger på min egen vlog. Nå, okay. Der er link til beskrivelsen, i beskrivelsen til min vlog. Han har ikke en vlog, så det behøver jeg ikke tjekke. Nu er jeg kommet hjem til laksen, eller det er noget tid siden. Han sidder lige og arbejder på noget spændende. Meget spændende. Meget spændende. Jeg skriver en nytårstale. Ja. Det er faktisk lidt hemmeligt. Det må jeg ikke sige. Nej, men til hvad ved vi ikke. Og det, jeg skriver også en nytårstale. Du må ikke sige det. Du skal ikke sige det. Det er en hemmelighed. Jeg skal til at redigere vloggen fra i går. Klokken den er... Den kommer lidt sent ud i dag. Ja, det er godt. Det er derfor, jeg skal faktisk lige i gang. Klokken den er 9, så jeg kan godt lige mærke, at jeg skal lige... Jeg skynder mig, at jeg kan redigere den og få den op til jer. Fordi det skal jeg. Men altså, det er fordi, jeg har haft så super travlt i dag, at jeg har ikke rigtig haft tid til det. Så nu gør jeg det. Og det er også meget fint, tror jeg. Så jeg skynder mig lige. Uha, venner. Så er vi på vej i seng. Det var bare sent i din seng, mand. Ej, så sent er vi da ikke gået i seng. Hvad er klokken? Klokken er 12. Det er lidt sent. Ja, lidt sent er det faktisk. Vi skal i seng nu og slappe af. Sov, hedder det. Nu bliver der mørkt herude. Ja, vi må ikke snakke med det. Okay, så fik vi lys. Nå, nu skal vi... Nej, der er bare ikke noget lys her, selvom jeg kan tænde den her lampe over. Vi skal i seng nu, fordi det har været en virkelig lang dag, og jeg føler, at jeg har oplevet 1000 ting i dag. Jeg har simpelthen lavet alt muligt, så... Men jeg vil sådan set bare sige tak, fordi du så med i den her vlog. Det er jeg super, super glad for. Og så er jeg gerne tilbage ind og sige, at vi ses igen i morgen til en fantastisk spændende dag. Ikke langt. Jeg vil ikke vide, om den bliver spændende og fantastisk. Det tror jeg, den gør. Ja, for det er fredag. Ja, det er nemlig fredag. Ha' det fedt. Hej!